Man kan jo hverken sige, om verden den er ond, eller om den er, den, er, den, er, den er god, men, men for mig er, er, er verden god, når man ser, at tingene går op i en højere enhed. Altså, og, og folk ligesom øh, spiller med, og det der tror jeg det der med at hjælpe hinanden og øh, ikke øh, have skjult af agenda og sådan noget, altså til gengæld når man så siger det, og det kan man jo se på sin, altså når man har de her oplevelser, det tror jeg vi alle sammen har når man har de her oplevelser, hvor man ligesom kan se at der er positiv energi øh, som Master Fatman sikkert ville have sagt men, men altså, når der sådan er sådan en positiv energi omkring en og man kan mærke at folk trives omkring en så er det jo en god verden, altså og når folk understøtter hinanden og hjælper hinanden og går efter det samme mål, ikke har skjult det agenda, og det skulle uanset om det er noget, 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 erhvervsmæssigt, eller noget privat, så synes jeg, så er det jo en fantastisk verden, vi, vi lever i. Omvendt synes jeg også, at man må, må, vedkende sig, og, og det kan jo gøre ondt helt ind i sjælen på en, når man, når man ser ondskab, øh, og nogle gange ser så ufattelig ondskab, som man, som man jo ikke forstår. Øh, og, og når man øh, kan se øh, børn, der bliver seksuelt udnyttet, eller man kan se uh, uh, trafficking uh, omkring det her med, med, med prostitution og piger, der bliver lokket herop. eller man ser uh, de her brutale nedslagninger i, i, i nogle af, af, af tredje verdens uh, så fatter man jo ikke alt den, den der ondskab, uh, som, som, uh, som, som, som opstår. Jeg har i hvert fald nogle gange tænkt hvad, hvad, hvad er det, der kan bringe folk i, i det her? Når jeg kigger på mit... Uh, på, min, på, på mit nærmiljø kan man sige om og, og mit eget netværk så så jeg så vil jeg sige så synes jeg så ser jeg ufattelig meget godt jo. Øhm, og jeg synes også jeg er jo selv på mange måder og det ved jeg, jeg er også meget opmærksom omkring at jeg er et meget privilegeret menneske. Øhm, men samtidig må jeg sgu også vedkende mig, at øh, der, der, der sker nogle ting omkring os som øh, som et eller andet sted bekymrer mig meget. Øhm, og som jeg synes altså den der ondskab der som jeg, jeg, jeg nogle gange har jeg svært ved at fatte. Altså.